Vidste du, at Atea tilbyder support og service på datacenterberedskab? Her er en virksomhed. De har som så mange andre virksomheder i dag et datacenter. Datacenter fungerer som hjertet i deres hus. Hvis datacenteret ikke kører, får virksomheden ikke nødvendig ilt, og et nedbrud i datacenteret påvirker hele virksomheden. Salg, drift, administration, support, service, udbringning, økonomi, effektivitet, bundlinjen. IT-chefen har tegnet relevant hardware-support på sit udstyr, men han savner trygheden i at kunne ringe et sted hen, når sammenhængen i datacenteret bliver for kompliceret. Det kunne være rart at ringe til nogen, der havde den nødvendige ekspertviden, og samtidig nogen, der ikke uden videre frikendte deres eget produkt. Hvem har brug for kritisk beredskab på deres datacenter? Det handler ikke om virksomhedens størrelse. Det handler om, hvor følsom din virksomhed er, hvis du oplever driftsforstyrrelser, for eksempel kl. 02:59 om natten. Det handler om trygheden i at vide, at time to action er kort. Hvordan kan datacenterberedskab gøre en forskel? Kravene til IT-afdelingen stiger fortsat. Teknologien suser afsted, og der er mange muligheder. Det stiller krav til datacentret, til IT-afdelingen. Det stiller krav om uddannelse, certificeringer og specialiseringer. Hos Atea har vi de certificeringer og de højt specialiserede konsulenter, der skal til for at navigere i de komplekse sammenhænge i et datacenter. Således at du kan være tryg. En aftale på datacenterberedskab dækker samspillet i datacentret og udføres af Ateas Level 3-konsulenter. De af vores kunder, der tegner kritisk beredskab, gør det af flere årsager. Det er naturligvis ud fra et ønske om, at vi kender netop deres datacenter og kan være klar, hvis behovet opstår. Men det er også for at være forsikret, have en livline for eksempel i ferieperioder eller hvis virksomheden mangler mandskab. De ting, der gør, at du kan sove roligt om natten. Alt, hvad du behøver, er et nummer. 70 20 30 50. Hvem ringer du til?